Tæt på. Hej alle sammen, der kigger med derude. I dag, der skal vi lave en 10 ting at lave på internet, når man keder sig. Så lad os bare komme i gang. Den første ting, det er simpelthen, at du kan gå ind og se mine videoer. Yes. Rimelig meget selvtillid. Reklame. Den anden ting, det er simpelthen, at du kan gå ind på randomhomesite.dk. Der er lige en link til det nede i beskrivelsen. Ja, det er simpelthen, hvor du kommer ind på alle mulige forskellige hjemmesider. Sådan ubrugelige hjemmesider. Så du kan for eksempel gå ind på hjemmesider, hvor der er fyldt med katte. Du kan komme ind på hjemmesider, hvor der er farver og alle mulige mærkelige noget. Den tredje ting, det er simpelthen, at du kan gå ind på nogle af de spil, som du spiller, du er mindre. Jeg spiller for eksempel meget Y8 og sådan 1000 games. Du kan bare se på games, og så kommer du ind på alle mulige online spil hjemmesider. Den fjerde ting, det er, at du kan gå ind og se videoer på YouTube. For eksempel mine. Ej, nu synes jeg nok lade være. Du kan søge på challenges, fails. Fails, det ser jeg meget, rigtig meget. Jeg synes, det er sjovt, når de kommer til skade. Ej, arh, det skulle jeg ikke have sagt. Men, ja. Den femte ting, det er, at du, hvis du har Facebook eller Instagram eller alt det der, så kan du gerne underholde dig med at spole ned på siden. Sådan, for eksempel, der popper alle mulige nyheder op. Og det elsker jeg at gøre sådan, når jeg keder mig. Så elsker jeg sådan lige at tænke på Facebook. Så nogle gange, så popper der nyheder op og mærkelige videoer op, som jeg deler. Men, ja. Den sjette ting, tror jeg, det er, at du kan gå ind på Mikkel og skal snakke med alle mulige random folk. Jeg har gang snakket med dreng på Mikkel, som boede på Filippinerne. Ja, du kan gå ind på Mikkel. Den syvende ting, det er, at du kan gå ind og spille klassiske old school spil. Som for eksempel Tetris og Farming Simulator og alt det der. Tetris, det handler om, hvor man skal få brikker til at passe sammen, og så fylder sig mindst som muligt. Jeg kan lige vise en video her med det. Som man kan se, så prikker jeg er ikke sikker på, at man kan se, om de trykker på den mellemrum. Hver gang de trykker på mellemrum, så flyver den der ting dernede. Den ottende ting, det er, at du kan gå ind på filmstriben.dk og se online film, hvis du keder dig. Den niende ting, det er, at du kan... Vent lige et øjeblik. Det var simpelthen min hund, der kom ind. Kom. Det er simpelthen Luca. Jeg tror, jeg skal sætte på. Det er Luca. Som jeg nok så den anden video, som jeg lavede. Den ene ting, det var, kunne du gå ind og se DIY videoer, hvor du får ting sådan at vide, hvordan du laver ting. Og så på den måde, så rationerer du det altså til at lave ting, i stedet for at kede dig. Den tiende ting, det er, at du kan gå ind på søge, hvad kan jeg lave? Søgefeltet og skrive, hvad kan jeg lave, og så popper der alt muligt op. Det var simpelthen den lille video, jeg for jer i dag. Jeg håber, jeg kunne lide den, og hvis du er ny, og hvis du har lige set den her video, og ikke rigtig ved, hvem jeg er, så ligger der et link til min kanal nede for neden, og så vil jeg gerne byde dig velkommen. Ellers var der ikke mere at sige, end vi ses i måske næste video. Ej, selvfølgelig gør vi det. Hej, hej.